Was denn meine? Meine? Husk at sætte minutter selv. Okay. Ja, 30 sekunder. Ja, ja. Men du skal, ja, skal okay. Du sætte 0-0 på minutter. Og 0-0 på timer. Hvad hedder det? Hvis der ikke bliver skadet, ja, så vinder ham den anden automatisk kamp. Alle, altså, alle hans næste kamp, så vinder han den næste kamp. Og så skal I lige teste ind som en walkover. Og så kommer der selvfølgelig til at være nogle pauser imellem de kampe derfra. Jeg skal have en kamp mere. Ja, jeg tager et. Men den første lå, som fældte op på den første kamp, den er gået hårdt ud åbnet. Ja. Så jeg tager et. Husk at tage frem. Ja. Ja. Jeg skal have ham. Ja, den. Du er farlig, mand. Jeg ved ikke, hvad du laver til daglig, mand. Jeg er kok. Men så. Du står bare i kampen, når de er tæt på. Jannik mod Valdemar. Og Jannik Sattlebæk. Hvad hedder du?